sammen og jeg er i dag, der skal lave mit Aarhus haul, eller bare sådan lidt et samlet haul, tror jeg kommer til at kalde det. Men jeg har været i Aarhus i går, og så har jeg også taget nogle af mine adventsgaver med. Og det er sådan okay mange ting, så vi kommer egentlig bare i gang. Okay, så først der var jeg inde i normalt, jeg har både sådan lige her, og jeg var derinde 2 gange, så jeg viser jer bare lige tingene på første gang, og så viser jeg tingene fra anden gang. Men jeg købte kun 3 ting derinde, og de første 2 ting, det var de her Pretty Fresh Mouth Sprays. Jeg købte en i blå og en i grøn, og den grønne, den er med Fresh Mint, og den blå, den er med Spearmint. Og ja, de er bare sådan nogle med ligesom sådan. Og så smager det lidt tykkere i min mund, og de er super fine, og jeg er mega glad for dem. Det koster 10 kroner hver stykke. Det næste jeg købte derinde, det var noget fra Revlon, og det var deres Just Bitten Kissable Balm Stain i farven 07 Lovesick Passionate, eller sådan noget. Og den ser sådan her ud, og har sådan en meget flot pink farve. Der er lidt noget dårligt ved den her, det er, man kan ikke få den af. Jeg har sovet med min nat, og det var jeg havde taget den på sådan i går eftermiddag, så jeg købte den. Og den kom ikke af, selv da jeg havde sovet. Det blev så nederen. Men det er fint, den holder jo længe, så den falder i hvert fald ikke af. Men den er sindssygt fin, og jeg er rigtig glad for den. Næste butik vi var i, det var Monkey. Og jeg fik en ret stor pose, og jeg købte kun en sådan lille ting. Det jeg købte, det var sådan en sports BH top-ish ting. Den ser sådan her ud, og har sådan. Den er lidt længere end normal sports BH, og ikke sådan samme stof som sports BH, men den ser sådan her ud, og den kostede 20 kroner, sat ned fra 100 kroner. Og Emilie Bunko købte også en, som er hende i så en Chili Challenge, og det var fordi, at dem danser lige når vi er til dans. Så ja. Og den er jeg i hvert fald helt vildt glad for, og den sidder helt vildt godt. Så var jeg i Mac. Og der fik jeg købt en ting, og så fik jeg en julegave fra Emilie. Og i julegave Emilie, der fik jeg en Mac 4-billette, hvor jeg lige selv valgte farverne. Og jeg valgte Naked Lunch, Paradisco, Honey Lust og en, der hedder Sketch. Og ja, der skal nok blive kommet i lille sådan close-up af den her, men det er i hvert fald en sindssygt fin palette, og jeg er rigtig glad for den, og den kostede 440. Så købte jeg selv for min egen penge, der købte jeg Max Pro Longwear Concealer i NC25, og der fik jeg den her lille sådan bøtte-ting med, så når jeg pumper den ned, så pumper jeg bare sådan, så det gør det ikke noget med pumpen meget, fordi så er det også til næste dag, så det gør ikke rigtig noget. Men der fik jeg lige den her lille MAC-æske med, som er sindssygt fin. Så ja, det er jeg rigtig glad for, og det er nogle gode køb, og ja, de var dejlige. Og efter det, der var jeg så i Only, og der havde de sådan 2 trøjer for 100 kroner, og den første jeg købte, den ser. Ej, der er plet på min trøje. Den ser sådan her ud, og der står Long Beach University, og den er sindssygt fin, og ja, den er jeg rigtig glad for. De er helt vildt dejlige, sådan bløde i stoffet. Og den anden, jeg købte, den ser sådan her ud, og der står W No Bad Intentions på den. Og ja, det er fordi, jeg hedder Vinds efternavn, så jeg tænkte W, det kunne være ret nice, og jeg tror, der stod det på. Den er bare mega nice, og dem har til højde med sindssygt glade for. Den koster som sagt 50 kroner per styk. Så var jeg til sidst i, det har lige min sidste butik for Aarhus-turen. Der er inde i normal igen. Og der købte jeg nogle lidt mere spændende ting. Jeg købte igen kun 3 ting. Nej, jeg købte 5 ting. Og den første ting, jeg købte, det var en Batiste dry shampoo i Coconut and Exotic Tropical. Den ser sådan her ud, og min mor hun mobbede mig lidt med den, fordi hun sagde, det ligner, når du har puttet den i håret, og så dufter det sgu, det som om du faldt ned i en bounty bar. Så ja, hun mobber mig lidt med den. Men det er fordi, den dufter af rigtig meget af kokos, men jeg er i hvert fald sindssygt glad for den, og den er rigtig god. Så ja. Og den kostede 39 kroner, egentlig normalt, som sagt. Så købte jeg en mere af de her Mint Fresh, bare den blå igen, så ja. Den kostede også 10 kroner igen. Og så købte jeg en mascara fra Elizabeth Arden, som jeg har haft før.
Og jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, men det er i hvert fald en mega god mascara. Jeg er rigtig glad for den. Altså det er sådan en volumen mascara, men den giver slet ikke volumen. Den giver kun længde. Så ja, den er i hvert fald sindssygt fin, og jeg er rigtig glad for den. Og den kostede 79 kroner, sat ned fra et eller andet. Og de to sidste ting, jeg købte i Aarhus, det var 2 julekalender, også inden for normalt. Den første, den er der Transformers på, og det er nok min yndlingsappen, og så er der også Barbie på den anden. Så det var 2 sindssygt fine julekalender, som jeg er rigtig glad for. Hvis vi så går videre til ikke Aarhus ting, så har jeg først lige noget dansetøj, som jeg købte i forgårs, sammen med Emilie Bung, som er min dansepartner. Og det er fordi, når vi skal til sådan en juledisco-turnering, og der må vi ikke have glimmer på. Så vi købte sådan en blå trøje, hun har den så i rød. Og så købte vi de her shorts, og hun har dem i blå, og jeg har dem så i rød. Så er vi sådan lidt omvendt. Vi har nok set et billede på Instagram, hvis I finder mig der på. Så ja. Det var rigtig fint, at det kostede 150 kroner til sammen. Så har jeg mine adventsgaver, og den første adventsgave, jeg fik, det er den her pakkejagt kalender, skrabeting kalender. Den kostede 100 kroner, og det er bare sådan en fra Danske Lotterispil. Ja, den er bare sådan her ud, og ja, den er jeg glad for. Jeg er bare kommet til at åbne for den 24. hvilket ikke er så godt. Men ja, den koster som sagt 200 kroner, og den er meget fin. Og så i adventsgave også, der fik jeg en ting fra MAC, og det var deres Brush Cleanser. Den ser sådan her ud. Og den kommer på 235 ml. Og ja, den er bare sindssygt fin, og jeg synes, den fungerer vildt godt til at vaske min børste med. Og ja, der vil jeg bare lægge et skud til min mommy og min daddy. Og sige tusind tak for den her gave. Jeg er i hvert fald sindssygt glad for den, og jeg tror, jeg kommer til at bruge den helt vildt meget, for jeg har også lukket på MAC, hvilket jeg nok ved. Men i hvert fald så var det alt for mit haul. Jeg håber selvfølgelig, at I vil kunne lide det. Og så vil jeg lige lave en lille sådan det der med min advent-vlog, så min computer den fucker lidt, og den gider ikke overføre nogle videoer fra min iPhone til min MacBook, så det ender nok med at bare lave en lille hyggelig video hver eneste søndag, og så uploader jeg den, og som søndag den kommer nok også op søndag 1. advent. Så ja, men jeg tænkte bare, at det her kunne være en fin lille video nu, hvor min blog ikke lige gad blive uploadet, men jeg håber i hvert fald, at I nød den, og at vi selvfølgelig ses i min næste video. I må selvfølgelig huske at følge mig på Instagram, som vil stå lige her, og så må I også meget gerne følge mig på, eller adde mig på Snapchat. Og ja, så håber jeg egentlig bare, at I har en dejlig dag derude. Hej!